biblioteker, det er jo ikke bare bøger mere. Det var i gamle dage, man sagde, at biblioteket det er lige med bøger. Det er det jo ikke. Folk kan komme ind og læse aviserne. Hvis vi ikke er her, så går de selv ud og henter dem i postkassen og hænger nøglen tilbage. Jeg hedder Michael Poulsen. Jeg er udviklingsleder ved Assens Bibliotekerne. Og samtidig er jeg leder af Kulturhuset Industrien, som administreres af Assens Bibliotekerne. Og det bibliotek, vi befinder os i nu, det er Aarup Bibliotek, som er et af 6 biblioteker i Assens Kommune, som er spredt geografisk rundt omkring. Og det er alle sammen åbne biblioteker. Det vil sige, at man kan komme ind fra kl. 7 til kl. 10 om aftenen med et sygesikringskort, hvis man er over 15 år. Det er meget sådan et folkets hus. Det er et værested, biblioteket, hvor man kan få de her oplevelser, man nu har brug for, informationer, man har brug for. Og så er det bibliotekernes opgave at fylde dem ud. De her rum, som borgerne kan bruge som frirum. Er det noget, man som ansat har mulighed for at komme med forslag til, når man arbejder på et bibliotek? Ja. Jamen, det er jo en politik, vi har ved Assens Bibliotekerne. Der er vi alle sammen med. Altså, vi er 20 ansat til 6 biblioteker. Det er jo ikke så mange, så vi kan godt blive enige. Der skal ikke de store sværslag til, hvordan politikken skal udformes, og selvfølgelig hvad politikerne de gerne vil have, at Assens Bibliotekerne skal kunne gøre. Ikke? Altså, vi laver sådan nogle kvalitetsaftaler, hedder det, hvert år, hvor vi siger, at vi har fokus på det og det og det, som selvfølgelig læner sig op af kommunens politikker. Det kan være med altså kultur, med integration, og hvordan vi så har tænkt os at arbejde med det. Det er jo noget, vi gør hver år. Nu er vi jo på Aarup Bibliotek. Ja. Og I har stillet 4 computer til rådighed? Ja, 5 faktisk. Der står set lige der bagved. 5 computer? Ja. Og dem kan mennesker fra gaden komme ind og benytte? Ja, det kan de. Og det koster ikke noget? Ja, altså det koster, hvis man tager et print. Og så, som det er lige nu, og det bliver så, inden den her udsendelse går i luften, så bliver det lavet om. Men der putter man så en 2 kroner for hver print i en lille boks, der står nede ved computerne. Nu bliver det så fremover, vi får et program, der hedder Print, hvor man downloader en app, som man betaler, før man kan printe. Det er sådan noget teknisk noget, men det gør, at der ikke er kontanter i bibliotekerne på den måde. Lige så vel, hvis folk har et udestående. Altså, der er nogen, der stadigvæk glemmer at aflevere bøgerne, selvom man bare kan gå ind fra kl. 7 om morgenen til kl. 10 om aftenen. Og så går der en bøde på. Det kan man også betale på hjemmesiden. Det, som man før kunne gå ned personligt i borgerservice og få hjælp til? Det kan man få på biblioteket. Man kan bare ikke få udstedt ting, der kræver underskrifter. Der er man nødt, altså dokumentationsting. Hvis du skal have et nyt kørekort, ikke, så er du nødt til at have et pasbillede og alt det der. Det kan vi ikke klare. Men vi kan finde de formularer, der skal til, så folk kan udfylde dem, så bare gå ned direkte og så få det. Men der er altid en masse, hvordan lige med det, og hvordan er det lige, jeg skal søge boligsikring, og sådan nogle ting. Det er jo sådan nogle ting, vi hjælper med. Og så er der også mange ældre, der kommer ned og bare læser avisen. Altså det er værested. Der sidder altid nogen, der læser avis. Ja, for jeg så, I har ikke bare aviser, I har også magasiner. Vi har også, det er alle mulige forskellige. Og dem, som man kan se her i Aarup Bibliotek, det er ikke det hele udvalget. Fordi altså, vi har et budget, ikke? Så mange penge har vi heller ikke til det. Så de er som fordelt. Altså for eksempel Femina, hvis det er sådan et dameblad, det kan stå her, og så kan Søndags BT stå i Assens for eksempel. Så kan vi bare få fat i det. Fordi vi har sådan der kører en bil hver dag mellem afdelingerne. Så det vi ikke lige har her, det kan vi så skaffe i løbet af et par dage. Så kan folk bare komme og få det her. Og vi behøver ikke være her, for de skal have det. Fordi de har jo bestilt det. Vi laver en reservering, og i og med, at vi laver en reservering til dem, og det kommer ind i huset, en bog, eller en film, eller et musikstykke, eller whatever, jamen så får de en sms eller en mail på, at nu er det kommet. Det har nummer det og det. Så når de har lyst, så går de hen, logger sig ind i biblioteket med sygesikring, går hen på reserveringshylden, tager det nummer, de har fået at vide, det er, og så låner de bogen og går. Biblioteket har også et andet tilbud, det er, hvis man af fysiske grunde ikke har mulighed for at komme på biblioteket, så kommer biblioteket ud til en selv. Det er det, vi kalder bogen kommer, eller biblioteket kommer ordningen.
Og der bliver tilknyttet en bibliotekar til hver enkelt, som så finder bøger fra, og de bliver kørt ud og afleveret, og man tager de andre med tilbage. Og så har man sådan en snak med bibliotekaren om, hvad man gerne vil læse, og om det skal være lydbøger, eller stor skrift, eller hvilke genre det skal være. Og så klarer vi det på den måde. Det er jo også sådan, at hvis man låner en bog i Vissenbjerg, så kan man... Ja, så kan de bare aflevere den her, hvis de har lyst. Altså, vi har sådan noget, der hedder flydende bogbestand. Altså, hvis der er en, der bestiller en bog, hvis de bestiller den her bog nu i Assens, så ryger den til Assens, og når den bliver afleveret i Assens, så bliver den stående, indtil der er en anden afdeling, der har brug for den. Så det er sådan, få mest ud af det, af de materialer, der er, så det er hele tiden i omløb. Og de giver også nye oplevelser, ikke? Der er nyt på hylderne. Gud, har vi den bog? Ja. Men den har vi faktisk haft længe, den er bare stået i Hårby. Eksempelvis. Men I samarbejder ikke med uden for... Jo, vi har et landsdækkende samarbejde. Altså, der er også landsdækkende kørsel. Altså, der kører en bil hver nat fra København til Hjørring og tilbage. Og den sætter materialer af på centralbibliotekerne. Det er Odense, det er vores centralbibliotek. Fra Odense Centralbibliotek er der kørsel hver dag ud til hovedbibliotekerne, og det er Assens, for Assens Kommunes vedkommende, hvor de bliver sat af. Fra Assens kører det ud hver dag til afdelingerne. Så det vil sige, hvis der er en, der skal bruge en bog, som står i Skagen, for eksempel, så er det sådan set ligegyldigt. Vi bestiller den bare, fordi den er her i løbet af en uges tid. Eller biblioteket er også besøgt af mange unge børn, som kommer og bruger vores PlayStation, eller vores computer. Der er computer specielt til børn. Det specielle lige ved dem, det er, at man kan ikke printe fra den, fordi så vil det gå fuldstændig i kage. Men altså, det bliver meget benyttet af de små børn, når de har fra skole, når de kommer fra skole. Men altså, de kan så kun være her, mens vi er her, fordi de må ikke være her alene. Og de kan heller ikke lukke sig ind, hvis de ikke er over 15 år. Og det kræver nogle gange så lidt pædagogiske evner at få den forklaret det, at nu skal de altså gå, fordi vi går. Selvom der er andre mennesker til stede, men det er ikke lige deres mor eller far. Så, men altså, de forstår at indordne sig. Biblioteket det er jo meget sådan et sted, altså, der bliver ikke krævet noget. Bortset fra, at de skal ikke råbe for højt, vel? Altså, det er jo ikke ligesom i skolen. Så det er sådan meget frirum. Og det gælder egentlig alle, der kommer på biblioteket. Der er ikke nogen, der kræver noget af dem. Det er frit. De skal ikke stå til ansvar for noget, undtagen at de skal låne de bøger, som de nu tager med. Det er stort set det hele. Ja, og pas på dem. Pas på dem, og aflevere dem igen, ikke også? Sådan er det. I har sådan et kursus her til sommer? Ja, vi har mange kurser. Men for børn? Ja, vi har sådan, jamen det er så lidt tilbagevendende, det er sommerbogen. Det er sådan en konkurrence, hvor man kan læse nogle bøger og skrive en anmeldelse på dem. Og så kan man vinde bogpræmier. Ja, det er meget populært. Så det er en form for sommerskole, kan man sige? Det kan man godt sige, og ligesom, ja, også gør det naturligt for børnene at læse en bog. Og at det ikke skal være sådan en skal-læsebog, men en for sjov læsebog. Og så man kan vinde en bog på det. Ikke nødvendigvis den, man har læst, men der er et bredt udvalg på det. Men altså, vi laver mange andre arrangementer, både for børn og voksne. Altså, vi har en arrangementsgruppe. Jeg kommer lige fra et møde med en arrangementsgruppe, som vi koordinerer med kommunen, med teater for børn. Vi koordinerer med kommunen. For voksne, Ritt Bjerregaard kommer til Glamsbjerg i september, for eksempel. Vi laver bog og film. Det er for læsekreds i kommunen. Hvis man har en læsekreds, så 4 gange om året, så anbefaler man læser en bestemt bog. Og så bliver man inviteret hernede på industrien, og så viser vi filmen, som bygger på den bog. Og så bagefter så er der så gensidig snak om den her film og bog, og hvad var nu bedst, og så videre. Og der kommer folk fra hele kommunen til år. Alle læsekreds, de kommer. Og der er sådan mellem 50-70 hver eneste gang. Ja, altså nede i kælderen har vi jo undervisningsrum, blandt andet. Der er galleri nede i kælderen her i år, fordi det er industrien. Der er Galleriforeningen, som er en del af industrien, de holder sig inde i kælderen. Og lige nu er der udstilling dernede, og den skifter hele tiden.
Men lige nu sidder så nogen fra biblioteket, går lige der i baggrunden. Det er vores hjemmesidegruppe, som lige har et møde dernede. Så lokalerne de bliver udnyttet optimalt. Men det er også undervisningslokaler dernede, og det er der, vi har undervisning i iPads, og vi har undervisning i brug af, hvordan man opretter NemID og alt det der. Og det er jo så nogle andre af vores kolleger, som udbyder de her kurser. Og det er ikke kun her, det sker også i Assens og i Vissenbjerg, fordi vi har faciliteterne til det de steder. Og så bliver det hele bundet sammen, især her på industrien, ikke? Fordi, som jeg siger, der bor Galleriforeningen nede. Nogle gange bor arkivet også dernede, fordi arkivet bor også nedenunder, bare et tilstødende lokale. Nogle gange bruger vi det, fordi vi skal have et møde, vi skal møde på mandag, og det er husrådet. Vi har et husråd her på industrien, det er alle foreningerne, og så biblioteket, hvor jeg er den leder af industrien, fordi vi skal snakke om planer med udviklingen af industrien. Der har længe været... Jeg har længe haft en ansøgning inde på en udbygning af industrien, fordi der er så mange foreninger her i år. Og der er så mange, de ikke har et sted at være. Altså, vi lavede et projekt, der hed Aarup i Live, med at opfordre folk til at lave nogle foreninger omkring pladsen herovre, Sangårds Plads, som også hører til biblioteket og til industrien. Galleriforeningen opstod i forbindelse med frivillige, der kunne komme ind. Markedsforeningen opstod med frivillige. Der er en portal, der hedder Aarup.dk. Det er frivillige, der laver den, og vi har Biografforeningen. Det er frivillige, der har den. Der er koncerter, kulturelt samråd. Det er frivillige, der laver koncerter. Så der er enormt mange frivillige, og de har alle sammen nøgle til det her hus. Jeg tror, vi har 100 nøgler til huset. Og der er rigtig mange, der bruger det. Men der er bare, altså nu, succesen den har steget os over rummene, fordi der er ikke plads til den mere. Der har vi et brainstorm-møde med aktørerne på industrien på mandag, hvor vi skal snakke visioner. Hvad er det, vi gerne vil? Og vi skal ikke kigge mursten, hvad det vil koste, og sådan noget. Vi vil bare, hvad skal der være der? Og hvad skal der være der om 10 år? Fordi hvor bevæger vi os på vej hen? Og hvad er det, vi kan gøre lige med industrien for Aarup? Fordi Aarup bliver jo stadigvæk en vigtig knudepunkt i Assens Kommune, fordi der er banen, jernbanen, motorvejen. Så det skal vi ligesom indrette os efter. Hvad er det så, vi skal bruge huset her? Og så må vi så servere den til politikerne, ikke? Det her, det vil vi gerne have, men det koster så det her. Vi har lige fået statistikken i hus, og vi er faktisk sådan ret stolte, fordi der er fremgang alle steder. Landstendensen med udlånede bøger, den er faktisk faldende, men i Aarup Kommune er den stigende. Udlånet af e-bøger, man kan også låne bøger på nettet og lydbøger, det er stigende. Besøgstallet er stigende. Antal lånere er stigende. Der er over hver fjerde borger i kommunen er låner. Altså vi har over 10.000 lånere. Så det hele er stigende. Altså vi kører på en opadgående kurve, kan man sige. Og det er vi faktisk ret stolte af, fordi det viser jo, at vi gør tingene rigtigt. Eller noget af det. Men samtidig har vi lige sådan en landsdækkende undersøgelse i gang, så er vi spændt på, om dem, der svarer, de mener det samme, som vi mener. Men det er jo sådan noget, vi hele tiden kører. Det skal justeres til lokalforholdet. Og der er også forskel på, hvad der sker i Aarup Bibliotek, fordi det er en del af industrien, som der sker i Hårby Bibliotek for eksempel, som ligger sammen med en skole. Der er forskel på, hvad der sker på Aarup Bibliotek, som hvad der sker i Tommerup Bibliotek, fordi Tommerup ligger sammen med Fyrtårn Tommerup, som er idrætshal og svømmehal. Og der er forskellige profiler på det. Og der skal biblioteket indrette sig efter, hvad det er for nogle folk, der kommer der. Og hvad er det for nogle, vi gerne vil have, kommer der. Det kan vi også arbejde på. Så du er fortrøstningsfuld omkring bibliotekerne set 30 år frem? Ja, det er jeg jo. Det er helt sikkert. Jeg ved ikke, hvad for nogle materialer der er her, men det er sådan set ligegyldigt. Fordi vores opgave, det er jo at formidle det medie, som nu er der, især. Altså, man siger meget, at bogen dør, det tror jeg simpelthen ikke på, den gør. Den bliver bare suppleret af noget andet.